Nu var de for sammenbygget. Hæ? Kan man få sådan en handske, der var sammenbygget, hvor der både var noget støtte i håndledet og så... Nej, fordi den der kan man så også bruge på den anden hånd, når den går over lige pludselig. Så. Og ingen af proberne, den kan jeg også. God kamp. Lige måde. Du har varmt her. Hov, der gik godt nok fart på. Vægten er lige fart på. Ja, den når ned i den anden også. Jamen, vi fik så også for lidt fart på. Du har lov at bestemme. Det er jeg glad for. Og nu har jeg ikke kunne være her. Jeg skal have lidt mere fra det, man kan finde ud af. Gå i dag, Hansen. Stop. Det er også, når den ikke vil holde stille. Når man endelig har fået noget vældig i første pejle, eller første sted. Seks. Så går det altså ikke alt det pjat. Ja, så okay. Lad være. Du spiller også lige på kanten. Ja, det synes jeg også lige. Jeg synes ikke, det er helt fair. Så vil jeg gerne låne en stok. Og en cigaret. Det blev de 10. Ja, nu det blev det. Og 0. Og en streg til Hanne. Det er det på i dag. Og 0. Ah.
kop skulle forbi igen. En streg til Hanne. Jeg behøver ikke låne dine kræver. Det blev fire. Hold da op. Og så sådan et stykke ved siden af, men det er helt vildt. Jeg kunne have gjort det lige så flot. Det er selvfølgelig nogle mange ting, og hvad fanden er det? Det her er godt nok heller ikke lige min kommentarer. Nul. Jeg vil gerne låne den der, hvis du... Tak. Og 0. Der kom først. Ja. Det var jo ikke min. 0. Fire.
8. Det blev 8. Der er skide. Nå, det blev 2. Jeg tror, at jeg vil lukke. Jeg synes, der er en flak dag. Ja. Og lidt mere. 10. Det bliver de 12. Er det ikke et udlæg? Hvornår hvad? Når den røde er ude over blod, eller det viser jeg. Jo, jo. Ja. Det er udlæg. Ja. Se, så fik vi dem på plads igen, de kugler. Så kan vi starte forfra. Nul. Ja,
4. Seks. 10. Ja. Og hvad skal du spille fra? Så godt. Det her hul. Og 0. Det blev til 12. Skal vi, vil du ned og sidde her? Ja, det vil jeg godt. Så er der hver gang alting. Dut. En streg. Den skal fjernes. Den står opad. Ja, men står den helt? Er det sådan? Den kommer herind. Så.
10. Vil du give mig den? Ja. Ja. Tak. Pige til Anita. Men det er ikke før, at de er klar. Stille. Hanne, 10. Det er lykkes, men det er jo dejligt, når det gør. Den der, den kan jeg så ikke spille. Nej. Nej. Det er jo det. Jeg viste også, hvordan, jeg viste også, hvordan det gik før, da jeg prøvede. Man kan hurtigt rykke den til guldkejler og rundt kejlerne. Ti. Mangler 14. Til Anita. En streg. Ingen rød. Var der lige før? Det var det. Det var tæt på. Og lige før. Og så ikke få et halvt på. Fire. Anita 4. Jeg kommer også. De siger, det er sundt at strække sig en gang imellem.
Jeg ved ikke, om jeg giver dem ret. Hanne 8. Distance og match. Tak for gang. Selv tak. Det var lige godt spillet. Det var tidligt et snit. Det var med 0. Det får jeg altså ikke følge med i dag. Nej. Og nu skal jeg tisse det. Det har jeg da heller aldrig nogensinde spillet til før. Hold op. Det skal jeg jo nærmest have et billede af. Det er lige nødt til at have et billede af. Ja, men du. Skal vi ikke have den rigtige? Sådan der. Der står den med 80. Redderen er altså faktisk 533. Nå ja, men det var til, jeg blev til. Jeg lige til at have et billede af den. Jeg har taget den. Ja. Det ved jeg ikke, hvem der skal. Altså, hvis vi bare tager fra stakken. Jamen, det var hvem, der skulle rejse kejler. Det er en flot billede, men det må jeg finde. Jeg har spillet i. Så det er vel ikke mig, der skal spille, tænker jeg ikke? Nej, jeg tror, det er Annie og jeg. Ja, jeg tror også, det er Annie og... Også for, at jeg ikke skal komme til at spille tre strive, for det nægter jeg altså. Det er også den, der ligger her. Jo. Jo, Annie og Leila, eller min ene, eller